fuld, og vi... Fuld? Fuld, ja. Og så vi lavede en stor orge. Det tror jeg også er veltrængt. Alle må alle. Du er jo ikke til... Ja, men jeg har levet længe nok, så er jeg bare seksuel. Nej, jeg har en kæreste derhjemme, som... It's only time. Nej, Nogen, der ser det. ikke fuck det. Hvis vi ligger os til at knalde alle sammen derinde, så bliver det kraftedeme ikke vist nogen steder i Danmark. Der. Det er 2-3 mennesker på en gang, det er fint. Altså i hvert fald 4 eller 5 eller mere. Så bliver det helt blackout. Okay. 12 mennesker. Så går vi i gang. Held for ikke Men man skal at være stadig sammen med lede sin Thomas. samvittighed. Mads han fortalte jer, at efter 2 uger i Jeg tror Brasilien... ikke, det er for sjovt. Det kan Mads gøre. Ja. Mads fortalte jer, at efter 2 uger i Brasilien, der stoppede det, fordi de bare begyndte at knippe over det. Det er meget religiøst dernede og sådan noget. Og de begyndte bare at gangbang 3 mænd, der knaldede i Spanien, og soveværelset var... mænd? Nej, de var 3, der knaldede i Spanien, og det kørte bare der var over det hele, der folk knippede bare på kryds og tværs, og så var det nødt til at lukke programmet.